Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der spiller vi inde på Daily Life, altså Prison Life, og det er mit nye skin. Skriv når den er i gang. Ja, det er bare min ven fra min klasse. Gang nu. Ja, jeg skal optage. Han er så vild med at give mig mad. Men jeg skal vise jer en masse ting. Eller ikke meget, men jeg skal vise jer noget. Jeg skal blandt andet til Black Market. Astrid.dk, YT og YT her. Jeg er YT, når der står YT i mit navn. Men jeg vil finde, og jeg vil ned til Black Market nu. Hvor er shoppen? Er det den der vej? Nej. Det er den der vej. Dernede er shoppen. Der skal vi shoppen. Det er meget tæt på Black Market. Og vi skal jo sådan set til Black Market. Nu skal vi spise noget her. Black Market, det er den der vej dernede. Så lad os bare hoppe derned. Black Market er dernede. Jeg vil helst ikke dø. Bare hop ned. Hop ned. Ned. Okay, farvel altså. Kom nu ned. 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 Sorry. Okay. Den her vej. Så er det dernede. Dernede er Black Market. Hey mand. Det er lige meget. Okay. Så er det dernede. Vi skal vist op igen. Der er vist lige nogen der. Jeg vil ikke dø. Nej, det vil jeg ikke. Væk. Spawn, kom nu. Spawn. Nu. Yeah. Kom til spawn. Nu kan den der stormtrooper der står bare der. Det står ikke. Jeg forstår ikke noget af det. Nå, men så venter vi bare. Bum. Vi skal nok ikke ud her. Nå. Men jeg var i jail lige før, fordi at jeg kom til at slå en vagt. Det var så vist ikke så godt. Hvad var man? Ej, det var ikke godt. Der er nogle vagter derovre. Nu. Der er en vagt i spawn. Så ved han det. Okay, her er casinoet. I casino. Nom. Men jeg tænker lort. Det skulle ikke lort så. Har vagtbolden ikke lidt forkert? Er hans hoved ikke drejet rundt eller? Nej, det ved jeg ikke. Han er nok bare lidt følt unormalt, den der vagt. Ej. Og han er bare så glad for, at han kommer med, mand. I don't understand that. Bum. Nå. Men jeg skal se, om jeg kan tage det der kit i mine nu. Ej, så skriver han, hvis du kommer i jail, betaler jeg dig. Vil du have, at jeg skal
Kan jeg tage det der kæmpe tråd? Ja. Ja, farvel. Så er det bare med at grave en gang. Forkert vej. Ej, gå lige. Gå. Så skal vi se, om vi kan grave hele vejen. Altså, vi skal op nu. Jeg vil gerne op nu. Jeg ved ikke, hvad han der er uhyggeligt. Han følger ham. Jeg vil ligesom, jeg kan grave mig op her. Der er mange flere lag sten, end jeg havde regnet med. Ej, er der mere? Ej, for helvede. Ja, det var på tide. Hvordan kom han lige derhen? Ej, det forstår jeg ikke. Okay, sten, yay! Okay, jeg går over og sælge det her sten. Jeg vil have penge, kan vi bare sige. Ej, for helvede, din lort. Ej. Skulle lige til at gå over og sælge det. Og så nakker han mig. Dejligt. Hvor er de henne nu? Han skal jailes. Altså efter min mening, så skal jailes for det der. Hej igen. Jeg skal finde ham. Jeg ved ikke hvor han er. Det er altså dejligt med mad. Der er mange. Nej, det er ikke den vej. Cellerne er den der vej. Men dem gider jeg ikke vise lige nu for. Ej, det magter jeg bare ikke lige nu. Men jeg skal også vise jer det andet slags blækmarked. Ja. Okay. Hej. Nå, men jeg skal nok bare følge med her. Ja, jeg tror lige han er faret lidt vild her. Ej, nu kan jeg ikke finde ham der. Ham er. Endelig. Seeds. Sugarcane. Stonehole. Water bucket. Dirt. Hvad er det der? Det er tilbage til spawn. Okay. Yay, jeg har set blækmarked før, så det var bare dejligt. Alle svær er ulovlige, alle økser er ulovlige, alle former for stoffer er ulovlige, der er jo ikke nogen stoffer. Al armor undtagen læder er ulovligt. Okay. Han ved ikke hvor jeg er, så står jeg lige der. Ja. Men jeg tænker at det var alt for den her video. Jeg skriver lige slutte af. Vil du være med til at slutte min video af?
Men vi vil sige mange gange tak, fordi du så med på den her video. I må like og subscribe, hvis I vil se flere Minecraft-videoer. Yay! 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 I må like og subscribe. Hej YouTube. Jeg skal nok hilse ham. Men jeg hilser nu King i hvert fald. Så det var alt for den her video. Hej.